for helvede! Kæft, din fede ko! Skal ikke komme ind? Hvor mor og far? Og de skal afsted tidligt til et møde. Vil du ikke have noget at spise? Nej, jeg er ikke sulten. Hvorfor? Jeg spiste alt for meget i går aftes. Hvad laver du? For noget slik. Slik? Om morgenen? Ja, slik. Men du sagde, du ikke var sulten. Der er altid plads til lidt slik. Jeg er færdig. Ud op. Ja. For helvede, der står nu. Er du helt sikker på, at det er okay, at vi bare hænger ud på den her måde, der ikke passer vores job? Righty. Jeg har plukket det her ben. Nej, for helvede, jeg skal tv. Jeg prøver på at spille klaver. Men jeg var først. Hvis du ikke gider, så går jeg over på computeren. Prøv at lukke røret, dit fucking whiner. Nej, men det beviser bare, at du hacker. Du græder sådan over det. Han hacker sgu da ikke, mand. For helvede. Prøv at gå ind på spæk ham, så går du det. Pona! Fuck, du klar, jeg må din dreng. Ja, det er Når du sagde, at den jo. 42 For helvede, du hacker! Det er et svin, mand! Fuck dig! Fuck, du hacker, mand. Fix det der aimbot, for helvede! Ponen! Bitch! Hallo, skru lige lidt ned. Nej, ikke sgu da, jeg er lige gang med det. Hvad fanden laver du? Ja, du skal Gå skru nu, ned. mand! For helvede! Jens? Hey Jens, kan du godt være sammen i dag? Ja, det kan jeg godt. Skal vi ud og lave noget crime? Ja, 2 sekunder. Mor, må jeg gerne crime med Jens? Crime? Bare det ikke er noget farligt. Okay, men det kan jeg godt. Okay, fedt nok. Vi ses. Ja, ses. Hej. Klar til crime? Ja. Ja, fint. Ja. Så kan jeg få det. Nej, gør det! Crime! Hvad gør du? Fuck, det er sygt, jeg. Ja, mand! Vi ses i morgen. Ja, vi ses. Husk nu, jeg får kaffe. Ja. Skal lave frække ting med. Jeg tror, jeg slukker en bolle til.
Hvad fanden, Cecilie? Du skal ikke bruge min computer. Oh my god. Kan I gøre det? Helvede, Theo. Du har ikke lagt på endnu. Han sagde jo, at jeg skulle gøre til at tage ham hjem. Hey, bogen! Fuck, jeg fik en weapon. Hvor er den her? Ja, hold den kæft selv. Bogen, man! Fuck! Skal jeg kræfte mig, hold den kæft. Bogen, man! Fuck! Det skal være sidste gang. Fuck. Skulle da 20 centimeter snart, mand. Sixpack. Fuck. Egentlig. Hvor fanden er mor, far?